Peter Juhl, nu er preseason endelig overstået, og vi kan se frem mod videre op på lørdag og en spændende forsæson. Hvad siger du til jeres opstart? Det har været en rigtig god opstart. Vi har vundet alle kampe, har vi ikke det? Jo. Har været fuld fart på. Nye spillere. Fået stærkt hold. Det ser godt ud. Nu siger du selv nye spillere. Der er heldigvis mange gengangere på holdet, og trænerne snakker meget om den her kontinuitet i truppen. Er det også noget, du mærker, at det er godt for holdet? Helt sikkert. Når du spiller sammen med en spiller i mere end et år, så er det bare nemmere end helt nye spillere. Så ja, det er rigtig vigtigt for et hold at spille vores situation. Nu har vi også fået nogle profiler til her i vinterpausen. Hvad siger du til de nye spillere, der kommer ind på holdet? Nogle rigtig stærke spillere, vi har fået ind. Nogle, der er klar og gode nok til at gå direkte i startelveren. Så det er rigtig positivt. Nu er der masser af konkurrence på pladserne. Hvordan påvirker det en som spiller? Gør det en bedre eller dårligere, at der er konkurrence? Det skærper helt sikkert en, at der er en, der er lige så god. Det gør bare, at du skal yde dit bedste til både træning og kamp. Og det gør bare holdet i helhed bedre. Hvad er forventningerne her? Nu er det jo ikke nogen hemmelighed, at når man spiller opbringsspil, så går alle hold efter at rykke op. Men er det en realistisk målsætning for klubben? Det synes jeg helt sikkert, det er. Vi skal bare vinde nok kampe, så er det så simpelt. Og vi spiller fodbold. Vi træner 4 gange i ugen for at rykke op, og det er det, vi går efter. Så det er klubben helt sikkert klar til? Det er jeg ikke tvivl om. Tak for mig.